Halløj så folk, så velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er der, Mr. Forsing, og whoop fucking whoop, vi skal spille videre her i Talentfabrikken. Jeg er FC Midtjylland, og lige nu, der skal vi spille mod Lyngby. Men i hvert fald, inden vi kommer alt for godt i gang, så husk, ind på playkey.dk, der kan du faktisk købe FIFA 17 til PC, og hvis det er sådan, at du bruger rabatkoden Mr. Forsing, så har du faktisk 3% sparet ved dit køb. Men tilbage til kampen mod Lyngby, hvor der er sådan, at de efter et frispark faktisk sørgede for, at vi fik en lille kontra her, og det får vi et rigtig godt forsøg på. Desværre så kan Hassan ikke få den ind, desværre. Men i hvert fald, det var ikke kun kontra-muligheder, vi kunne arbejde med. Det var simpelthen også bare generelt at holde på bolden, og ellers bare spille den op ad banen. Her der får vi den simpelthen spillet rigtig lækkert op i venstre side af banen, helt ned til bagerste linje. Indover, hvor der står en Pusik, og bum, så er vi altså at finde foran efter knap 11 minutter spillet. Et virkelig lækkert mål, og se også, at vi kan helt nede fra Donnarumma simpelthen bare spille bolden op og score. Det er sådan set fedt nok. Men vi skulle altså ikke tage alt for let på det, fordi de fik altså også nogle gode chancer her, der får de for eksempel sat vores forsvar af. Men heldigvis, Donnarumma er på plads i målet. Og stille og roligt, så prøver vi på at få lavet det om til, at vi kan omstille os til et angreb. Og det gør vi ved hjælp af Hassan og Jakob Poulsen her. Og Poulsen, han tager den godt frem, tager lige et skud, men bliver desværre blokeret, men sørger for, at vi får et hjørnespark. Den vælger vi så at tage kort her, hvor der er sådan, jeg så prøver at smide den ind over, men desværre så bliver der ikke mere for den cigar. Igen, der viser Lyngby, at de altså godt kan være med, og har faktisk en rimelig okay fri målchance her. Og heldigvis så Donnarumma jo godt, at den vil ramme stolpen jo. Men i hvert fald, til pausefløjt, der er vi altså at finde foran 1-0, men Lyngby, de ånder os virkelig meget i nakken. Så derfor vælger jeg at lave de her indskiftninger her, ligesom også for at prøve lidt mere på truppen, og så sørge for, at der også er nogen, der får noget hvile, sådan så de er klar til senere hen i sæsonen. Men i hvert fald, i anden halvleg, der kom Lyngby rigtig stærkt ud og spiller rigtig godt offensiv fodbold lige her, hvor der er sådan, jeg bare ikke kan få fat i den. Bliver også spillet helt fri, og Donnarumma får den i første omgang, men desværre så er der altså lige en opsnapper, lige indtil jeg finder ud af, at der er offside. Og ellers så prøvede vi ellers bare på at fortsætte her, det er ude på Hassans højre side her, og han får simpelthen spillet Pusik fri, der sætter den videre, får et skud afsted, men desværre så går den altså lige forbi. Og vi er altså i 90. minut, det var et meget sådan, nu skal vi lige ned på den ene banehalvdel, og nu skal vi ned på den anden banehalvdel kamp, og så var det altså ikke så mange skud som sådan, der blev affyret afsted. Men i hvert fald, dommeren han fløjter af, og vi vinder simpelthen kampen 1-0. Lidt heldigt, hvis du spørger mig. Men i hvert fald, så er det ellers bare videre. Vi er jo lige ankommet til klubben, så der er en masse ting, der skal ses til. Blandt andet, så skal vi have sat den i gang med at træne de her lovende talenter her. Og jeg ved godt, rigtig mange, der siger, at man kun skal tage én og så bare køre med. Men jeg kan godt lide sådan at satse min sats på lidt flere heste, end bare en enkelt spiller. Så derfor så bytter jeg sådan lidt rundt på dem og tager nogle forskellige og træner med. Ellers så prøver jeg også på at lave lidt om i startopstillingen, fordi som sagt, altså vi er lige kommet til klubben, vi skal lige se, hvordan det fungerer alt det her. Jeg skal dog sige, at truppen, den er altså meget, meget stor, og jeg har det altså bedst med en lille snæver trup, men nu ser vi, hvordan det kommer til at gå. I hvert fald, det næste kamp, det er mod AaB på udebane, og der kommer vi udmærket fra start med et rigtig lækker skud lige ude fra feltet af, og bum, Duelund sætter den lige op i fjerneste hjørne, og så er vi ellers bare foran 1-0 på Aalborg Stadion. Bum. Duelund, han er jo en af de talenter, som der var i klubben allerede fra start af, og jeg glæder mig til at se, hvad vi kan bruge ham til at få ud af ham i hvert fald. Men i hvert fald her igen, der laver vi simpelthen et rigtig godt forsvarsarbejde om til et rigtig lækker kontra. Godt nok så er AaB med her, men jeg får i hvert fald spillet Onincio fri her. Og han kan altså sætte den lige derop, hvor Mikkel Duelund han altså lige har scoret. Og så er vi altså foran 2-0. Virkelig lækker stoppet op her, og rigtig godt fundet, og til sidst rigtig godt sat ind. Og lige før pausefløjt, så skete der sådan set ikke så meget mere, så
det jeg så prøver på her, det er simpelthen bare at se, om jeg kan holde den her 2-0 føring, eventuelt lige udbygge den, sådan så det bliver til 3-0, men ellers bare sørge for, at de ikke får skud på mål, ligesom her for eksempel. Men Donnarumma, han står på sin plads. Virkelig lækker snuppet det der. Bum, og Aalborg, de bliver ellers bare ved med at presse på her. Det forstår man jo også godt jo, fordi de er jo at finde bagud. Men det kan også bide dem lidt i røven, fordi nu får Onincio her, han får altså bolden og spiller simpelthen Hassanfri her. Og så er han sådan set inde midt på igen. Der får han bolden og er tæt på at udbygge føringen til 3-0. Men desværre. Og så når vi simpelthen så tæt på slutfløjt, og vi formoder simpelthen at have et clean sheet, i hvert fald takket være vores lejede målmand, og ellers vores rigtig dygtige forsvar, som I også kan se på statistikkerne her. Igen, så er det ud i at kigge på nye spillere, vi eventuelt kan bruge eller et eller andet, fordi at jeg håber lidt på sådan i løbet af sæsonen at få nogle af de gamle sådan enten ude på lejeaftaler, eventuelt få dem solgt lidt til andre klubber, fordi jeg har ikke sådan så vildt meget at bruge dem, fordi som sagt, det jeg vil med det her hold her, det er simpelthen at lave talenter, og det sådan set, det jeg gerne vil, og det er det, jeg synes, altså jeg finder det udfordrende med i den her karriere, og det er altså så underholdende, jeg kan kun anbefale at prøve det. Men i hvert fald, kigger lidt på over det hele, både på scouts, hvad de finder, og venter i spænding med, hvad mine globale transfer og ting, de kan tilbyde mig. Dem er jeg i hvert fald meget spændt på at få tilbagemeldinger om. Men ellers, ja, der er ikke andet for end at bare at kigge rundt. Men altså, det vil nok være anbefalet at gå på YouTube først, for eksempel, og så se på, hvad folk de anbefaler. Ellers så har man altså ikke en jordisk chance for at finde ud af, hvem man skal købe eller noget. Men ellers, få spiludviklet nogle flere. Sørg for at gøre det så meget som overhovedet muligt, fordi det giver altså nogle gode træningspoint i dem, og de stiger altså hurtigt i overalls og alt det her. Men i hvert fald, vi kigger lige på Tielemans igen. Vil sygt gerne have ham til klubben. Vil også gerne have Dembélé til klubben. Men Dortmund, de siger altså desværre, at de altså lige fået ham, så de vil være ked af at skulle af med ham. Så det kan jeg ikke rigtig gøre noget ved. Men jeg er i hvert fald lige inde og rette på mine ting, så jeg kan smide et 15 millioner bud på Tielemans. Fordi ham vil jeg sygt gerne have til min klub. Og det er sådan set... Det er sådan set drømmen at få ham på midtbanen sammen med Van der Vaart. Men i hvert fald indtil vi får svar derfra, der skal vi altså møde FCK på hjemmebane. Og det er så en af de tunge drenge, man skal møde her. Men i hvert fald ikke andet for, end vi får i hvert fald det første angreb her. Og snyder lidt Robin Olsen her. Prøver så at skyde på mål, men Robin Olsen, han står bare på plads i målet. Men det gik altså heller ikke lige så nemt. Altså FC København, de fik altså også deres chancer, men de kunne altså ikke få den forbi Donnarumma heller lige nu. Og derfor så omsætter vi det simpelthen til et angreb her, og stille og roligt så får vi ellers bare driblet os igennem, får spillet os igennem, skyder lidt udefra, måske lidt dumt, men det var da forsøget værd. Men der var ikke andet for end at blive ved med at prøve her det Onincio. Jeg kan virkelig ikke udtale hans navn, men han kommer i hvert fald forbi 4 og 3 FCK forsvar og får så afprøvet Robin Olsen lidt mere af. Men i hvert fald et hjørnespark, jeg sådan smækker ind over, prøver at få hættet, lykkes ikke særlig godt, men får så bolden ud til Poulsen igen ind over, og desværre så kan vi altså ikke få den forbi FCK-forsvaret og prøve Robin Olsen endnu en gang. Så vi prøver lidt det samme igen her, og igen så bliver den bare hættet væk, og så er FCK ellers at finde i kontra her, og det er altså ikke godt, fordi de løber altså stærkt herop, og så kommer det her. Helt fri for mål, Donnarumma på den. Og desværre kan han ikke tage den i anden omgang. Det er virkelig ærgerligt, men sådan er det nu engang. Men man må altså sige, det er utrolig godt snuppet der første gang. Virkelig synd, at han ikke har en chance for at tage den anden der. Men vi var ikke givet op endnu. Vi prøvede at bruge kanterne her. Her er det simpelthen Hassan, der får bolden losset godt op af ind over. Og så er det Onincio.
Jeg venter lige at se, om der kommer noget skrift her, fordi jeg kan virkelig ikke udtale hans navn ordentligt, uden at læse det op. Men i hvert fald, han hætter den i hvert fald ind lige stort set efter, at FCK de kom foran. Så det er jo sådan set, det er sådan set i orden. Her, der ser vi den igen. Virkelig lækker hovedstød og virkelig godt arbejde af Hassan derude på højrefløjen. Og simpelthen lægge den ind i panden på ham. Men i hvert fald, lige før pausen, der så vi lige, vi havde en spiller, der lå og beklagede sig lidt, og det er sådan lidt noget skidt, men i hvert fald 1-1 i pausen bliver det til, og det er altså ikke helt dårligt, når man tænker på, at det nu er FCK, vi er oppe imod. Men i hvert fald, vi laver lige en udskiftning, og det bliver vi sådan set nødt til, fordi at der lå altså lige en lille skadet spiller på banen ved omkring pausen. Men i hvert fald, vi fortsætter spillet og prøver at holde FCK væk, selvom det er svært. Og her, der er Donnarumma, der redder han også bare lige så meget med den der redning der. Og jeg kan kun anbefale, hvis det er sådan, du sidder derude og har en karriere og mangler en målmand, så prøv ham der Donnarumma, fordi han er... Altså som I kan se, han tager virkelig nogle bolde, han ikke burde at tage. Han er virkelig, virkelig hurtig, har nogle syge reflekser. Det eneste minus, der er ved ham, sådan set, det er, at han har en tendens til at gå rigtig langt ud af målet. Men det er sådan set... Det er jo kun en god ting, fordi der er mange gange, der når han faktisk bolden før, at modstanderens angriber gør. Her der griber han den igen, og igen rigtig lækker udkast, der gør, at vi hurtigt kan omstille os her. Og lige få alle sammen med, og så får vi ellers bare sat Hassan afsted herover. Virkelig lækker aflevering fra den midtjyske midtbane her. Og så lige ind i panden på... På Unichuao. Og så står der altså 2-1. Men i hvert fald sygt lækker spil af Midtjylland. Det må man altså give dem. Og så er vi sådan set i overtiden her. Og FCK med deres sidste indlæg her får den smidt ind i hænderne på Donnarumma, der kan kaste den ud. Og vi holder på bolden, og vi vinder 2-1 og henter dermed de vigtige 3 point mod FC København. Det er sådan set fedt nok. Men det var nu også en okay lige kamp, som I kunne se. FCK, de havde altså det meste af boldbesiddelsen, og det har man altså ikke noget at sige til. Men i hvert fald, jeg har lidt problemer med at få kontrakt her med Thielemans. Vil sygt gerne have ham. Så derfor så skynder jeg mig bare og prøver at se, om jeg kan matche et kontrakttilbud, der gør, at han gider at spille i Herning. Og ja, ellers så bare krydse af, hvad der er af mails i inboxen. Og ja, det ser ud til, at jeg har fået Thielemans, så det første jeg gør, det er simpelthen bare at give ham gas med noget udvikling sammen med Duelund. Og det er bare lige sådan for ligesom, nu skal der til at ske noget her. Men i hvert fald, der sker en masse, vi er at finde på førstepladsen. Husk nu, så du kan lide det her video, så giv den lidt like. Kan du ikke lide den, så giv den lidt dislike. Og så ellers, se med næste gang. Det bliver rigtig spændende her i Talentfabrikken.